Ja, jeg står her med Thomas Søndergaard efter 4-6 nederlaget i Odense. En umiddelbar kommentar. Ja, yeah, vi kommer rimelig godt fra start. Kommer foran 3 det første periode, det er jo positivt. Jeg skal sådan set bare fortsætte. De får desværre skruet lige til sidst i første. Så falder vi måske lidt sammen i anden og tredje, hvor vi ikke rigtig får lagt det sidste pres, som vi burde. Men vi får skabt en del chancer, men desværre får vi ikke lige mindst til sidst i dag. Hvad er det, der gør, at I ikke får sejren hævet i hus, når jeg har et godt udgangspunkt? Ja, der kommer måske lidt personlige fejl, der gør, at de får nogle lidt nemme mål. Og vi skal måske arbejde lidt mere til vores, så det er nok det, der bliver udslagsgivende i det. At Odense scorer 6 mål, det er ikke tilfredsstillende. Hvad skal I gøre for at forhindre, at det ikke sker igen? Ja, altså vi skal lukke noget bedre ned i dag. Det var, ikke vores bedste kamp defensivt i dag, måske, når vi lukker 6 mål ind. Men ja, det skulle have været noget bedre defensivt. De får for meget plads i vores zone i dag. Nu får jeg ikke lang tid til at hvile. Det er søndag eftermiddag, spiller I Hørsholm. Hvordan rejser man sig? Jo, men altså det er bare op på hesten igen. Det er bare en kamp ud af mange det her, så vi skal bare afsted igen. Det er dejligt, der er kun 2 dage til næste kamp. Så. Jamen tak skal du have. Held og lykke på søndag. Jo, tak.